Tænker du nogensinde på, hvad du gør og hvad du indtager? Det er to temaer, der ligger tættere på kroppen og dens balance, og vi er taget ind på Medicinsk Museum, hvor de har en udstilling omkring kroppens balance. Fra i det antikke Grækenland kiggede man på den humorale krop helt op til midten af 1800-tallet. Det bestod af sammensætningen af de 4 kropsvæsker: blod, gul galle, sort galle og slid. Hvis det optimale var at have balance mellem disse 4. Hvis balancen ikke var der, opstod der fysiske og psykiske sygdomme, og dermed opererede man osv. for at undgå det. Videnskaben har taget store skridt og har udviklet sig meget og gør det stadig. Derfor er man nu gået over til at tænke i opfattelsen af den kemiske krop, som blev kortlagt i midten af 1800-tallet. Det handler om de kemiske relationer i kroppen og den kemiske sammensætning af de ting, der sker i livet. Her på Medicinsk Museum har vi vist et kort over sammensætningen. Kortet viser, hvordan kroppen reagerer, og den cirkulære cyklus af, hvordan de kemiske reaktioner i kroppen er sammensat. Kemien i vores krop bliver set som livets grundlæggende principper, og der bliver også fokuseret meget på det i vores hverdag. Blandt andet al snak om fedme og kost opstår ved denne reaktion. Kulhydrater, proteiner og fedt er noget, der bliver nævnt tit omkring, hvorvidt vi skal variere i vores kost, og hvorvidt det påvirker vores tilstande. Dette er et meget aktuelt problem, som vi skal fokusere meget på. Er din krop i balance?